Godmorgen. Velkommen til en ny. Jeg tager på kysten og fisk. Lad os se, om vi kan fange en havørred her i sommervarmen. Eller de er gået helt til havs. Se med. Ja tak. Det er dejligt. Så kom jeg i vandet. Det er jo som sagt sommer på gud ved hvilken uge, hvor vi bare har været 3-24 grader varme, ingen regn. Vinden har stået som østenvind hernede i rigtig lang tid. Nu er den slået lidt om i nordøstenvinds retning. Og jeg har lige igen sådan en tur her, halvanden, maks 2 timer, inden jeg skal på arbejde. Og så tænker jeg lige Torp Strand. Der er lidt dybere vand. Det er en ok sommerplads. Men det er jo den der plads, som jeg plejer at sige, at nogle gange giver den en god fisk. Andre gange giver den rigtig mange, andre gange giver den bare ingenting. Så det er sådan en chancebillet at tage Torp Strand. Men jeg tænkte, lad os nu se, om det ikke er Torp Strand, der kunne overraske med en god sommerørred. Det er aldrig til at vide. Men vandet er varmt. Det er badevand. Om nogle timer, jamen, så vil de først hoppe i baljen hernede. Det er jo lige foran campingpladsen, så der er jo fyldt med mennesker, der bader. Det var derfor, jeg godt kan lide at fiske her om morgenen. Det synes jeg giver god mening. Så har vandet fået fred i nogle timer. Kontra om aftenen. Der skal alligevel lidt til, før der kommer ro på. Men lad os nu se, om det er muligt at få en fisk. Jeg har sømmen på i turbisfarve. En lille 16 gram. Og ellers har jeg kasteraketten med her. Bonebreakeren. Den lange i 9,5 fods. Men nu vil jeg læse herhenad. Se om jeg kunne være heldig og ramme en fisk. Jeg bare startede med det samme lige ved campingpladsen. Jeg kan ikke rigtig se, hvorfor det hele ikke skulle have et skud herhenad. Solen er på vej op. Der er lidt skyer i dag. Det er lidt gråt i dag. Det er lidt anderledes. Faktisk godt lignende regnet lidt over på Sjælland. De har ellers ikke lovet regn i. Men vi trænger til det. Vi har jo mega tørkeindeks. Der er jo afbrændingsforbud de fleste steder, og rigtig mange vil jo gerne kunne brænde bål af til Sankt Hans og stadigvæk grille hjemme i haven. Men det duer jo ikke, hvis det hele futter af. Så jeg kom hen på første hjørne, hvor jeg ligesom kan stå og kaste ud over dybere vand. Det er jo en svær tid nu her med sommeren og vandet, der blev en badevandstemperatur. Især for land har man mulighed for at sejle ud i båd, komme ud, hvor der er noget strøm, hvor der er noget bevægelse. Gør det helt lidt nemmere. Men nu tager vi den fra kysten. Og det var lige her til morgen, jeg havde tid igen til at tage sådan en halvanden, to timers tur. Vandet er faldende. Vi nu hellere have stigende vand, men pyt nu med det. For Torp Strand altså lige et skud. Det er lang tid siden, jeg har været hernede. Så også sige, det er også lang tid siden, jeg har fået en fisk på Torp Strand. Jeg får masser af fisk syd for Torp Strand dernede af Kløverhagen, Else Hoved og Pureskoven har jeg fået masser af fisk ned på. Og nord for her, Slude Kajbjerg, den vej ind, har jeg også fået fisk på. Men Torp Strand, den har jeg godt nok ikke fået fisk på længe. Men tænk jeg lige i dag, det kunne være, den kunne kaste en fisk af sig. Jeg er jo bare fortsat hen ad Torp Strand her.
fisker på livet løs. Har stadigvæk søm på i tobisfarven. Jeg har mærket lidt prik derude. Meget forsigtig. Og jeg har haft nogle små skygger med ind en gang imellem. Godt forestille mig, det er vores nyudsættede havørder. For jeg har lige kunne mærke lidt prik derude en gang imellem. Meget forsigtigt. Og det er ikke hornfisk, fordi de plejer at slå til den eller klappe til den. Det plejer at være helt anderledes. Og de der små skygger, jamen, det kan næsten ikke være andet end vores nye fine udsætning. Det er jo fedt, de overlever derude. De skal jo vokse så store til 2-3 års fiskeri. Og så er det jo bare fint, at man lige ser dem, uden man skal gå og fange dem og afkroge dem hele tiden. Det er jo ikke det, der er meningen. Men jeg fortsætter henad. Jeg synes egentlig, forholdene er ideelle på nær, at lavvandet, det synes jeg aldrig har gjort mig noget godt på den plads her. Men det var lige oddsene. Jeg kan ikke lave om på lav- og højvand. Det kører jo sin egen cyklus. Og det var lige i dag, jeg havde 1,5-2 timer. Så jeg kom hen og gå på sandstykket ned mod Kløverhagen. Så det stenede Torpstrand er egentlig slut. Men nu går jeg på den her sandbanke ned mod Kløverhagen. Jeg ved ikke lige, hvad man kalder det stykke her imellem, men Torpstrand, i min betegnelse, der er det foran campingpladsen, bag klinten, på alle de store rullesten, umulig fremkomst, men kan på de gode dage fremtylle gudefisk. Så er der et strandstykke her nedad mod det næste, som ligesom hedder Kløverhagen. Jamen, der kan man faktisk gå på sådan et stykke sand, og fisk ud over mørkt område. Der har jeg altså fået flere fisk her, end jeg plejer henne på Torpstykket. Men ikke de så store. Så det er ligesom her, der mange gange går mange fisk. Hvor de store, jamen der skal man hen og trække et nummer i tombolaen og håbe på, at det var den dag på det tidspunkt, at man lige fik fat i den. Men jeg har også skiftet avn, som jeg snakkede om. Bare for lige at prøve noget andet. Jeg tror ikke på, at avnen gør forskellen i dag. Jeg tror simpelthen bare ikke lige er her på det rigtige åbningstidspunkt måske. Sømmet, det skal kunne enten trigge en fisk til at give et hug eller en følger eller noget. Altså om sommeren er sømmet tobislignende hornfiskønge og så videre. Det skal de reagere på. Og især i grøn og hvid, som er den rigtige farve om sommeren, synes jeg. Men ingen reaktion henne på stenstykket. Nu er jeg kommet hen på stranden, har jeg skiftet til sillingen i sølv. Igen, hvis der er fisk herude, de skal simpelthen reagere på de arven her, hvis de ikke bare står og sover eller keder sig. Så hvis der er fisk, og hvis de har lyst til at være med, jamen, så skal der ske en reaktion på det, jeg fisker med og har fisket med, det er helt sikkert. Men nogle gange, så er fiskeri jo en sær størrelse. Og så står fiskene jo bare fuldstændig inaktive. Og I har jo nok alle sammen set havørens hemmeligheder med de to gode lystfiskere og Niels Vestergaard, der filmer. Jamen det er jo sjovt at se nogle pladser, hvordan når de trækker kameraet henover, der kan være hundredvis af ørder, og de reagerer overhovedet ikke på havnen. Og det er jo det, man ikke rigtig ved, når man er herude. Man kan præsentere for det ene eller andet, og det tredje. Jamen, er de ikke interesseret? Jamen, så er de fuldstændig ligeglade. Så ændrede vejret så fuldstændig, så nu er det mørkt overskyet. Der er faktisk fugt i luften. Det har de ellers ikke lovet i lang tid. Der er en lille smule regn. Vinden er drejet direkte arm i nord, og der er kommet godt gang i bølgerne derude, kan I se. Nordenvind plejer ikke at være min favorit, men med det her varme sommervejr, så enhver vind kærkommen, bare der sker lidt action ude i vandet. Det eneste vand, det ikke må om sommeren, det er at stå stille. Der skal være enten noget strøm, eller noget vind, eller noget bølger, eller
der skal være noget, der ligesom kan ilte vandet, rykke rundt i vandet, få vivlet noget mad til fiskene ud af tankplanterne og alle sådan nogle ting. Altså, der må gerne være liv i det, når det er sommer. Og nu vil den lige dreje i nord. Tag et rigtig godt til. Det håber jeg da på, måske lige her på faldrebet sidst på turen, kunne få lukket en fisk eller to ind. Når der nu sker nogle forandringer, og de lige måske vågner op og vinder søge noget føde. Det kunne man da håbe, fordi min tur er snart færdig. Hen ved bundgarnspælen, eller hen I kan se, jamen så er jeg nede ved Kløverhagen. Super vinterplads, super plads Kløverhagen. Men jeg plejer altid at tage den enten nordfra om sommeren, og så vender jeg rundt, når jeg når dernede til Kløverhagen. Og var det vinterdage, jamen så havde jeg taget den modsat, fordi så vil jeg egentlig gerne have det lave nede fra Kongshøje Camping. Have det lave vand op mod Kløverhagen, så tager jeg den nordpå. Men det er sådan lidt smag og behag. Jeg kan godt lide den vej rundt. Men fedt, der lige sker lidt med vejret her. Men det er jo lige en time for tidligt, når jeg er på vej hjemme af lige om lidt. Men dejligt lige at få sådan en morgentur her. Og der er ingen tvivl om, at sådan nogle små korte ture her på halvanden, maks to timer, det vil give nu nul ture, fordi jeg kommer ikke lige ud og besøger en 3-4 pladser. Det jeg skulle have gjort, jamen, hvis det havde været en weekend, så skulle jeg jo for en halv time siden have sagt Torp Strand, ingen fisk, videre. Så prøve at tage et nyt sted. Eller stå tidligere op. Eller hvad man nu ellers kan gøre af ting her om sommeren for at forøge chancerne i fiskeriet. Men jeg har mulighed for de her morgenture. Og jeg tager dem simpelthen, som de kommer og har mulighed for. Punkt 1, for at komme ud og fisk. Jeg elsker at fisk. Punkt 2, bare for at komme ud og få lidt frisk luft her om morgenen. Dejligt. Og kan man så fange en fisk, eller bare komme herud i naturen og hygge sig? Jamen, det er bare nummer 1. Nå, turen er slut. Det bliver desværre ikke til nogen fisk i dag. Men vi kan ikke vinde hver gang. Og et par nulture skader ikke. Der skal altid et par nulture til, så vi får blod på tanden, til simpelthen at komme ud og få den næste havørred. Selvom jeg skifter avn undervejs og det hele, jamen, der er sket ingenting. Som jeg sagde i starten, jeg mødte lige en lille smule, der var hen og prikke. Det var som om, at de små udsætninger, de var prikket lidt til den henne på et sted, hvor jeg startede. Og jeg havde et par små følgere med ind. Det er fint lige at se de små fisk, så ved vi, de overlever. Men ellers har jeg simpelthen ingenting set på det her fine fra Torp Strand Camping og hele vejen ned til Kløverhagen. Ingenting. Og det var ligegyldigt, om det var med det ene eller andet dagen, så jeg tror bare ikke, der var fisk. Jeg er helt sikker på, at jeg var for sent ude. Jeg bliver simpelthen nødt til at sætte vækkeuret en time før, så jeg får selve solopgangen her. Og ikke først kommer herned, når solen er stået op. Men nu vil jeg simpelthen suse op i bilen, køre hjem og passe mit arbejde. Og så ses vi i den næste fisketur. Kan I hygge jer?